Jamen. Så ikke. Hvordan gik det med dansk? Jeg hørte bare også noget nyt om den der drabsag derude i Skæving, ikke? De fandt altså, de har ikke fundet morderen endnu, men de er vildt tæt på at finde ham. Ja, de skulle. Det er sgu. Ja. Synes du ikke, det er noget? Overvejen render rundt, dem. Ja, det er rimelig skræmmende, men... Hvor? Ja, selvfølgelig fanger de ham, det er ikke nogen tvivl om. Så jeg mener, prøv at høre, hvis det er din søster. Nej, lige alderen. Altså, hun er jævnaldrende med de andre. Min søster. Jeg skal ikke udelukke noget. Hvorfor skulle det være min søster? Det kunne det godt være. Altså, jeg må sgu da indrømme det skræmme. You've got mail. Jakob, det er meget vigtigt, at du skaffer et dokument fra Carsten Computer, da vi mistænker ham for at have udarbejdet en plan over potentielle ofre. Vi må beklageligvis meddele, at vi har mistanke om, at din lille søster vil være blandt pigerne på listen. Du vil naturligvis blive belønnet efter fortjeneste for det politiarbejde, du udfører. Du vil blive kontaktet, når arbejdet er fuldført. Hey, hvad så? Har du nogen planer senere? Nej, hvad tænker du? Skulle jeg ikke lige komme forbi? Jo, helt sikkert. Okay, jamen, så er det nok om en halv time cirka. Hey. Ligesom sidst. Jeg er godt nok fuld. Jeg kan ikke huske en skid. Jeg kan huske, at Torben han kom over og sagde, hår, du skal vist ikke mere. Kæmpe jo. Hvad? Jeg henter lige nogle øl, ikke? Jamen, det står jo lige der. Jeg bliver nødt til at gå nu. Hvad fanden laver du? Jakob, der er opstået alvorlige problemer i sagen. Carstens senere opførsel har været af så slem en karakter, at han for alvor er til fare for sine omgivelser. Det er kun et spørgsmål om tid, før han slår til igen. Vi ved, det er et forfærdeligt dilemma, du er bragt i, men da alle unge pigers sikkerhed står på spil, må der skride til handling med det samme. Deres liv afhænger af dig. Du ved, hvad du må gøre. Han må stoppes.
PET vil naturligvis slette alle spor, og du vil således ikke blive stillet til regnskab for noget. Tværtimod vil du blive belønnet. Samfundet står i gæld til dig. You've got mail. Det er Jakob. Skal vi ikke mødes nede på skolen? Så kunne vi drikke en bajer. Nej, det kan jeg godt. Er du alene hjemme? Nej, min lillesøster er også. Okay. Så. Du kan bare tage en med, hvis der er. Nej, det går ikke. Jeg kan ikke tage en med. Nej, okay. Vi ses om lidt. Jeg er nødt til at smutte nu. Ja, vi ses. Hej. Fem ikke for sjov!